der kom en yngre mand her kær ind i en butik endda for at købe roser der til den pige han holdt af, men ak, han vidste ikke noget om hvilken farve der gik da han derfor bad om råd, sagde den flinke blomstermand. Er den dame uskyldsren, som skal have kosten, giv så henne en. Alut og snevide roser, det er nu en gang, både en skik og en fin kompliment. Men hvis hun er en af dem, der synes om en mand er lige frem, ja, så er valget også let. Send så en buket rosen røde roser. Herr Kæl var med naturligvis den, der følger råd er klog. Altså fulgte han præcis skik og brug og blomster sprog og sær. I det han tænkte på den sidste søde forårstid, mens han var man tydeligt så skiftevis blev rød og hvid. Om jeg altså helt forstår, så bliver det hvide roser skyldfri for. For hendes sjæl er så ren som den nyfaldne sten. Send en buket til Krystalgade 3. Men i døren stanser han og stammer frem genert, så godt han kan. Jeg synes ret skal være ret. Sæt i den buket to små røde roser. Stanser han og stammer frem genert, så godt han kan. Jeg synes ret skal være ret. Sæt i den buket to små røde roser.